Regeringen og et flertal i Folketinget indgik torsdag en ny aftale om, hvordan eleverne bliver fordelt på landets gymnasier. Og for at give den tid til at virke bliver optaget på private gymnasier fastfrosset i flere år, den nye aftale vil fordele gymnasieelever mere efter forældres indkomst og mindre efter det nuværende afstandskrav. Det skal give mere blandet elevsammensætning på de gymnasier. Forligskredsen er enige om, at der skal indføres regler, der skal imødegå, at der i byområder sker en utilsigtet søgning mod de private gymnasier for at undgå elevfordelingen, fremgår der aftalen. Den nye aftale er lavet for at sprede eleverne på landets gymnasier mere. Lige nu er der problemer med, at for mange med lave indkomster og anden baggrund end dansk samles på nogle gymnasier. Og modsat er der andre steder kun ualmindeligt velstillede elever, mens det bliver indført har partierne bag set en udfordring i, at private gymnasier kan udvide markant for at tiltrække elever, der vil omgå de nye fordelingsregler. Vi har lagt et loft på optaget på de private gymnasier de første 3 år efter at ordningen træder i kraft. Det har lige præcis været for at undgå, at den ændrede situation fører til, at nogle unge fravælger de offentlige gymnasier til fordel for de private. Derfor har vi sagt, at det nok i overgangsperioden var klogt at lægge loft på. Så vi kommer ikke umiddelbart til at se en flugt mod private gymnasier, siger Enhedslisten undervisningsordfører Jakob Sølhøj om tiltaget. Tiltaget huer dog langt fra formanden for Danmarks private skoler, Carsten Suhr, der til Berlingske siger, det er forkert, at man laver en styring af en privat udbudt uddannelse. Jeg kan også undre mig over, at man vil lave en model, som man måske på forhånd vil skabe så stor modstand, at nogen ikke ønsker at gå på de gymnasier, man tilbyder dem. Fastfrysningen er optaget på private gymnasier, tæller ikke private gymnasier i tyndt befolkede områder eller for Deutsches Gymnasium für Nordschleswig, Ritzau.